Men Niklas, du skal måske også lige tilkalde linen igen. Nå, jeg kan fordi først den rører sådan lidt. Jeg kan først om 50 sekunder. Hvad lærer man? Det er Niklas, var! Hvordan fuck sprang min bil ikke det der? Han fløj over den der. Det er sukker, det elsker dig ikke. Jo, bange. Han ligger her. Han løg. Note. Alright, du går an. Nej. Åh, jeg troede lige, han lå her. Men jeg skal gøre dig en tjeneste. Det vil gå ikke. Hold kæft. Jeg spørger dig, jeg bare dies på. Din bil røg. Jeg hjælp dig. Bil? Ja, pil. Nå. Din mor. Åh. Oh. Din motordybel. Nå, kom. What the fuck? Okay, Niklas. Er det godt? Der er en person ikke, han bevæger ikke benene, og så går han. Og det er ham der Hawaii-manden. Ja, så er det. Fuck, det skal jeg have på video. Jeg har det også bare på video. Han teleporter bare derude. Sådan, brav. Når nu en siger ikke, altså, take another step and I will kill you, ikke bro, tog det personligt. Seriøst, det der går ikke. Det var voldsomt. Det var voldsomt. Lige når du siger det, så jeg tænker sådan, snakker du om? Indtil jeg bare lige kigger til siden, så kommer der bare sådan en fed Hawaii-man, og han kommer bare glitchende. Altså, han bevæger ikke benet. Han rører sig bare ikke ud af flækken. Og han er bare sådan. Det er bare lige sådan, det er som om, når han skal bevæge sig, så er det som om hele spillet bare glitcher. Jamen, jeg skal lige min bil nu. Mads, hvorfor er det altid dig? Prøv at komme tilbage for at se, hvor jeg lander. Han er lidt pause, jeg skal altså lige gennem det debut, eller ikke? Fuck, det kom jo. I kan bare høre dig sådan, hvad det der er, albu lort. Kigger jeg bare, så er der bare sådan en fucking Hawaii, og så siger jeg bare til dig, når ham der er Hawaii-manden. Ej, jeg har det også selv på video. Ej, hvor det er konge. Fuck det. Det synes GTA'en er det allerbedst. Ja. Altså Mads, enten så er du uheldig, eller så er du utrolig, utrolig dum. Big deal. Ej. Prøv lige. Nej, der var tre idioter. Jeg tror, jeg skal tilkalde en. Dreng, få den ud over derovre. Og lad dem ramme, og lad dem. Ej. Jeg tror, jeg skal have en ny bil. Ja. Jeg skal ned til min bil. Undskyld, Mads. Så rører jeg bare. Ej. Så kan jeg bare se ham. Nej. Undskyld, Niklas. Og min musik lavet derop. Om for helvede, nej. Så får mig til at fucking at putte en Hawaii-man på dig. Jeg kommer lige op til jer, hvor jeg var før. Satan, knæ. Du beder bare om jeg skal pulle den her wire på. Nej. Nå, men synes det er jo ligesom dig i Ark. Nej. Nej, prøv lige stop, hvis de ser det. Hold lige kæft. Hvis de ser det. Jamen, jeg har ikke fået på video, men... Så tager vi de...